OL-deltageren fra i aftes hoppede af glæde, da han sikrede sig sejren. Og der er ikke noget at sige til det. Han har gevinster for næsten 60.000 kroner med sig. TV2 og Bamseline præsenterer nu lykkehjulet. Altså, dengang jeg var en lille pige og gik med aviser, det var jo tider. Der fik folk deres avis regelmæssigt og inden klokken 7. Sådan er det ikke mere, vel? Ja, nu får de dem regelmæssigt og inden klokken 6.30. Efter vi blev lidt hurtigere siden og lidt mere effektive. Jeg hedder Palle, jamen, og jeg kommer fra... Jamen, hvor mange deler du der? Hvor mange deler du derude? Ja, jeg deler en 350-400 ud hver morgen. Hvorhen? I Farum.